Er symbolerne i drømmene dine bare tilfældige billeder, eller kan de være meldinger fra universet? Drømmer er en mystisk portal til en verden, hvor logik og tid ikke har de samme regler, som vi kender. Hver nat entrerer vi et ukendt univers. Enten det er en følelse af fly, falde eller møde ukendte ansigter. Spørgsmålet er, hvad betyder disse drømmene? Er de bare underbevidsthedens spil, eller er det skjulte budskab fra noget større? Fascinationen for drømmer gennem tiderne. Gennem historien har drømmer været kilder til mystik og refleksion. I det gamle Egypt blev drømmer set på som gudernes meldinger, mens de gamle grækerne tolkede dem som sjælens spejl. Selv i dag med moderne videnskab forbliver drømmer delvis uforklarlige, og det er netop dette, som gør dem så fascinerende. Har du nogen gang oplevet en déjà vu og tænkt, at du allerede har drømt om en situation? Kanske drømmer kan overskride tiden og give os glimt af fortiden eller fremtiden. Typer drømmer og deres betydning. Klarhed i drømmer, lucide drømmer. Dette er drømmer, hvor du er bevidst på, at du drømmer og kan kontrollere hændelsesforløbet. Spirituelt tolkes de ofte som et tegn på en højere tilknytning til bevidstheden din. Mareridt. Selvom de kan være skræmmende, bliver mareridt set på som et udtryk for uløste konflikter eller frygt. Spirituelt kan de være varselssignaler eller opfordringer til handling. Kollektive drømmer. Når flere personer rapporterer lignende drømmer på samme tid, kan det antyde en universel forbindelse mellem mennesker og deres bevidsthed. Er drømmer meldinger fra universet? Flere gennembrud og kreative idéer har blivet inspireret af drømmer. Kemikeren Dmitrij Mendelejev for eksempel drømte om periodetabellen, før han fuldførte den. Fra et spirituelt perspektiv kan drømmer forstås som broer mellem vores fysiske verden og højere dimensioner. Hvordan forstå og bruge drømmenes kraft? Før en drømmedagbog. Noter ned drømmene dine, så snart du vågner for identificere mønstre eller tilbagevendende symboler. Lær symbolenes sprog. Elementer som vand, dyr eller lys kan have universelle betydninger, som genspejler følelserne eller udfordringerne dine. Mediter før du liker dig. Dette kan hjælpe dig med at få klarere og mere meningsfulde drømmer. Drømmer er mere end tilfældige tanker. De er portaler til en større verden, spejl af vores sjæl og kanskje en kanal for universets meldinger. Næste gang du drømmer, spørg dig selv, hvad prøver universet at fortælle mig? Del drømmen du havde i kommentarerne, så analyserer vi den gratis.